Vi har allerede joinet en klub, men vi går tilbage igen for at vise jer, hvordan det var. Ja. Hvor skal lige tage et polaroid-billede til. Det er vores klub derovre med det gule skilt. Danseklub. Danseklub. Vi skal danse hiphop. Blandt andet.喂。Welcome to Hiking Association. We organize trips around Beijing as a weekend, and it only takes about half a day. And God blev fanget.欢迎关注长学社。数学文化研究会。Og dernede også. Hvor mange papirer har du, Bo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tror jeg. 8. Og det går en gang igennem. Ja. Og det tæller ikke de papirer med, hun fik de 2 andre gange, vi gik igennem. Nej. Men sådan er der join en klub i Kina. Og de er rigtig, rigtig søde. Ja. Og det er tydeligt at se, hvilke nogen, der er modige og ikke er modige. Ja, der er nogen herovre i stedet, der snakker engelsk. Men det gør ham med hiking. Det gør han også. Der er rigtig mange af dem, der snakker engelsk. Eller så prøver de på det. Og der har vi Junkis bedste ven. Ja. Vi har Kulamon derovre. Det er det eneste grund, man har lyst til at joine. Ja. Men det var klubsøgning på uni.